det vi skal til nu, det er vores erhvervspris. Og hvorfor ikke starte med den nominerede, som lægger hus, bord og stole til i dag. Det er nemlig Hotel Harmoni og Dan Lykkegaard. Dan har købt og i stand til at tage Hotel Harmoni til en rigtig iværksætter med en ufattelig energi i eftermiddag. Det gik han selv og fejrede herude foran. Så du tager det hele med. Det er vidunderligt at opleve. Dan har også engageret dig i byens aktiviteter, og du er med i mange større projekter og har købt naboejendommen også i Sønderborg. Og den her vandsag, som kan fortælle så meget historie, er blevet renoveret, og det er jo en perle. Den fremstår som konferencesag, den konferencesag, som vi måske også har manglet. Og den, må man sige, har også fået fordomspragt tilbage, men bliver fyldt ud af moderne aktiviteter. Både Nakskov Revy, musikarrangement og bryllupper, og selvfølgelig også erhvervsmøder. Facaden er nyrenoveret, hotellet fremstår som et rigtig flot købstadshotel. Kig med her. Jeg hedder Dan Lykkegaard, og jeg har købt et Hotel Harmoni i 21 og kastet mig ud i et projekt, som er forholdsvis omfattende. I 23 var vi igennem tre store opgaver. Vi fik en helt ny facade, som har givet et meget bedre udtryk, og jeg vil sige, folk i byen har givet rigtig mange gode tilkendegivelser, så det tænker jeg meget stolt og glad for. Så har vi fået renoveret balsalen, og det gjorde vi for at gøre plads til Nakskov Revy, som havde brug for et nyt sted at være. Og jeg vil rigtig gerne støtte op om revyprojektet, fordi jeg synes, at revy kan være med til at give Nakskov en ny identitet og blive løftet op som en revyby. Så vi gav den skalle og fik valgsalen færdig, og I sidder jo ikke nu og kan nyde resultatet. I 23 fik vi også taget de nye værelser. Det er jo sådan, at inde i Sønderport, som faktisk er blevet bygget af Hotel Harmoni 34, den har vi fået købt tilbage til hotellet, og nu er der 22 nye værelser, som er taget i brug 23. Nakskov Fjordkamp er den sidste af de nominerede i kategorien her. Jorit og Thomas Fogh, over 10, sidder dernede, har med deres virksomhed været igennem en forrygende udvikling. Har lagt en strategi med en plan om udvidelse af både de fysiske aktiviteter, faciliteterne og også plads til mange flere overnatte. I juli 23 passerede de 600 gæster per nat. Det er ganske flot. En udvikling, der fortsætter, der bliver bygget poolhus med badefaciliteter, udvidet fastfoodområde, shelter og luksushytter, og de synliggør i den grad Vestlolland på de sociale medier og har fået et specielt hestehoved på Danmarkskortet. Turismen er vigtig for jer, og det ligger i DNA'et. I skal belønnes for ihærdighed, engagement, dygtighed og altid en imødekommende tilgang. Kig med her. Jeg har været med her siden 2013, og der startede vi stille rundt i kiosken. Fra 2016 overtog vi hele pladsen. Vi har lagt en vækststrategi, som betød, at det var et spørgsmål om tiltrækning af mange mennesker, tiltrækning af turister, lokalbefolkning med videre. Vi gjorde det, vi lagde en strategi her på hele området for vores plads. Vi startede stille i kiosken, derefter foodtrucken, minigolfen. Det galt om at have en god stemning, det galt om at videreføre udviklet. Vi er bagved os fremragende udvikling på selve pladser. Vi overtog pladsen med ca. 100, nu er vi oppe på 215 til campingvognen med videre. Vi har udviklet hytteområdet med ca. 15, op til fra 15 hytter til 20 hytter, hvor de 13 af dem kan bruges hele året. Derefter skal vi sige, at i 23 nåede vi frem til det store brag, hvor alt stod færdigt, alt var udviklet, og deraf kunne vi tilbyde op til 600 overnatninger på visse tidspunkter hen over sommeren.
Så fremragende tilslutning, vi markedsfører os efterhånden mere og mere, og tallene bliver forhåbentlig bedre og bedre i badesæsonen. Dertil skal det siges, at de nye ting, der er udviklet på, er toiletforhold, det er lejeområder, det er aktiviteter i dårligt vejr, som billigere bordtennis, svømmepulen er overdækket, opvarmet til ca. 27 grader. Så vi glæder os til en sæson 24 og 25 og 26 med disse muligheder, der er tiltaget. H+-arkitekter. En oplagt kandidat, det er jo en ung mand, der er ved at sætte et stort aftryk her i Nakskov. Han har startet en underafdeling i Nakskov af H+-arkitekterne, som jo er et stort landsdækkende arkitektfirma, hvor han nu er en af tre partnere. Desuden er han blevet medejer i Production Site Nakskov, hvor han har været primus sponsor på etableringen af nye butikker på og udviklingen af tømmergrunden tidligere start i Nakskov. Han er en rigtig god ambassadør for vores landsdel, et frisk pust, der kan bringe innovation fra den store verden her til Nakskov. Prøv at kigge. Hej, jeg hedder Sammy Kivas. Jeg er partner og udviklingsdirektør i H+. H+ er et landsdækkende arkitektfirma med hovedsæde i København og lokal afdeling her i Nakskov. I Nakskov har vi været til stede i 3 år cirka, og beskæftiget i dag 8 kollegaer. 8 kollegaer, som alle sammen er lokale, og en del af dem bor her i Nakskov. Vi har nu været her i 3 år, og vi begynder at se, at vores alt faktisk bærer frugt. Først med privatskolen her i Nakskov, som vi er færdige med. Libling på Torvet, som I måske alle sammen kender. Sydkaj, som snart kommer i udbud, det glæder vi os meget til at få færdigt. Og senest her tømmerbunden, hvor vi har samlet en masse input fra hele Danmark, hvor vi har haft stort samarbejde med vores kollegaer i København. Og vi får skabt et nyt vartegn for byen. Et samlingspunkt med en stor lyscirkel, nærvær og store nye butikskæder til byen. Det glæder mig af til jer alle sammen skal opleve. Op på scenen, Peter. Nu har vi fået præsenteret 9 nominerede i et opløb, jeg kan fortælle, har været helt vildt marginal og tæt. Og Peter, jeg må spørge dig, hvorfor har I overhovedet startet erhvervspriser? Det har vi, fordi at vi skulle være lidt bedre ude på Vestlolland herude til ligesom at påskynde hinandens arbejde. Og så med erhvervspriserne er der også en mulighed for at få de gode historier frem. Vi har jo sådan et image-problem, som har været i fokus, at vi skal gøre noget ved. Og så er det ligesom, at vi skal nok starte indenfra med at skabe de gode historier og få dem frem. Og det kan man jo se på de 9 historier, der har været op. Okay. Og vinderen, det er Agrifos. Så stort tillykke. Sætte lidt både kulør på aftenen, men også fokus på de lokale virksomheder, som er repræsenteret her i Lund Landstilling. Tusind tak. Og så er vi kommet til kåring af årets detaljepris med den. Det gør det kun endnu mere spændende.
Jeg holder lige mikrofonen for dig, så det er det behøver du ikke nok. Det er Krammerhuset. Tak til jer. Tak for prisen. Det er utroligt dejligt at få anerkendelse for det, man går og laver til hverdag. Og så vil jeg sige tak til mine dejlige medarbejdere. Det er det bedste, jeg nogensinde har gjort. Det var altid set Dorte og Line og Mette og Kirsten. Uden jer, så var der ikke noget Krammerhus. Og på grund af jer og alle vores dejlige kunder, så er det en fornøjelse at gå på arbejde næste dag. Så bliver det ikke. Ja. Ja. Og så vil jeg sige tak til alle jer, der er her, og alle, der ikke kunne være her i aften. Jeg er helt vildt glad for, at jeg har min butik i Nakskov, og være en del af alle jer, og det her fællesskab, som det er. For mig at se, så er Nakskov ved at udvikle sig til den smukkeste svane, og det der den hvide kugle kommer, og det er så dejligt at være en del af det. Jeg er stolt over det, og det er en stor glæde. Og til sidst vil jeg sige tak til Peter. Hvor blev han af? Han står helt her om dagen. Han står og gemmer sig. Peter, det er kun på grund af dig, vi er her i aften. Jeg vil sige, du har forstået at samle vores by. Det har altid tidligere været butikkernes ansvar, at det var en aktiv handelsby. Du har fået landbruget med, som er helt vildt godt. Du har fået industrien med. Du får os alle sammen koblet sammen. Det er fantastisk at være til erhvervsmøderne. Man er stolt af at være en del af det, og jeg synes, det er utroligt dejligt. Nogle gange er jeg helt bekymret for alt det, du har gang i. Du forstår også at samle kultur, turisme, business, LF. Altså, du har gang i det hele. Jeg håber aldrig, du løber tør for kræfter. Tusind tak for det. Og tak for en dejlig aften. Tak for det. Nu er vi nået til aftens sidste pris. Ja. Peter, nu skal du frem på scenen. Ja, ej, det jeg skal trække det her op lidt. Og der var også tre rigtig gode. Der var nemlig gode egne til. Ja. Fylbus, Nakskov, Fjordkamp og Hotel. Ja, og så se dommerne her. Der står Sørme Dan Lykkegaard Hotel. Så jeg har Ørenes ejendomsadministration, og jeg vil gerne sige tak til dem. Så vil jeg gerne sige tak til min familie, og jeg er så tålmodig, når jeg farer herover i tid og utid. Når min telefon ringer midt om natten, der er nogen, der skal tjekke ind, eller står der nede og har fået lidt slingersukker og ikke kan huske dørkoden. Var også meget tålmodig, da jeg i sommer var taget til Bornholm sammen med familien og en vennepar. Og efter to dage sagde jeg, at jeg blev simpelthen nødt til at tage hjem. Fordi at der skulle vi have revyen herop, og muren havde brændt mig af med de nye toiletter, så jeg skulle hjem og lægge fliser. Og hun smilede overbærende og sagde, jamen så må vi jo finde en bus, så hun kommer afsted. Jeg er meget glad for min bank. Jeg er glad for, at I troede på mig, da jeg kom og gerne ville overtage et hotel, der var ved at være nedslidt. Og da jeg kom igen og gerne ville købe naboejendommen. Og nu er
måske nogen, der sidder og tænker, Lollands, hvorfor siger han Lollands Mark hele tiden? Fordi jeg er så glad for Lollands Mark. Og så har jeg et kæmpe projekt i støbeskæden. Det var godt. Jeg tror, jeg kom helt meget rundt. Tusind tak, og tusind tak for at blive nomineret. Jeg ved, jeg ender ikke, hvem jeg havde overhovedet ikke tænkt på at blive nomineret, men der var jo nogen, der har nomineret mig. Så tusind tak, og tusind tak for alle stemmerne, og tusind tak for projektet her. Tillykke.